det 3, 2, 1. Jeg har startet den. Så nu skal vi lave pakkeåbning. Vi har fået råd til 1 pakke. Men vi er heldigvis ikke gode nok til at købe sølvpakker endnu. Vi har råd til en bronzepakke, men man skal jo starte et sted. Så nu går vi ind i butikken. Og jeg tror, vi laver en nosepack. Skal vi ikke det, Jesper? Ja. Ja. Så lad os... Den er lige ved at oprette varerne i butikken. Kom nu i... Den er lidt langsom i dag. Ja. Men husk, I skal smide subscribers, likes, alt det der. Ja, så prøver vi igen. Sådan der. Ja, nu kommer vi ind. Så lad os gå herhen og åbne den. Så lad os åbne en nosepack. Ja. Kryds. En op. Kryds. Og 3, 2, 1, skip. Vi fik en dansker. Han skal ind i vores klub. UCB. Send. Godt. Angreb. Bladrer lige videre. Hvad kan vi få for pakken, mon? Quickset. 100 kroner. Altså, skal vi quicksætte resten? 100 kroner? Ja, vi quicksætter det. Quickset. Får vi så lige 100 kroner? Så fik vi 100 kroner. Vi har ikke råd til flere pakker. Men vi kan lige se, hvad vi har fået i den her pakkeåbning. Vi fik